manden sang på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælp mig her og der, brandmand Sam, alt hvor sker. Brandmand Sam hjælper store og små. Sam, han er modig som før. Brandmand Sam. Sceneskræk. Velkommen, Ponti Pandi Dilettanter, til vores nye show, Peter Pontipandi. En sørøverfortælling. Rollerne er fordelt således. I rollen som Peter Pontipandi, vores stjerne i forestillingen, har vi brandmand Sam. Og som bådsmand Jim har vi Lizzie Sparks. Og i rollen som første styrmand, Elvis Cridlington. Nej, jeg er første styrmand. Godt gået, Elvis. James er scenetekniker, Sarah laver plakaterne, og Mike sørger for at sætte lys op. Genialt! Og vi er smutte. Hvad med os? Hvad skal vi dog lave? Du, Norman Price, har sammen med Hannah Sparks fået opgaven som scenografer. Det betyder, at I er ansvarlige for udsmykningen af sørøverskibet. Ja! Genialt! Wow! Et ægte sørøverskib! Nej, Elvis. Det er ikke ægte. Det er, hvad vi i teaterverdenen kalder en rekvisit. Men det er meningen, det skal se ægte ud. Se, jeg har sat hjul på, så det ser ud, som om det sejler. Nå, kom så. Der er meget arbejde, der skal gøres. Lad os holde det enkelt. Et sørøverflag og et lagmaling. Nå, hej! Peter Pontipandi har masser af skatte, så vi skal fylde skibet med masser af sørøversager. Lad være med at være latterlig, Norman. Der skal være plads til tre mennesker på det skib. Nå, men så må de liste sig omkring skattene. Sørøver lister ikke. Hør, jeg giver dig ikke lov til at ødelægge min første tjent som scenograf. Jeg giver ikke dig lov til at ødelægge min første chance som scenograf. Godt. Du udsmykker ingenting på min side af skibet. Og du udsmykker ikke noget på min side af skibet. Fint med mig. Og fint med mig. Men min halvdel bliver den bedste. Nogensinde! Alle garderoberne er udstyret med brandslukkere. Nå, hvad er det næste på checklisten? Elvis? Splitte mine bremsejl. Jeg hedder Peter Pontipandi. Undskyld, frøken Chen. Jeg føler mig altså ikke særlig sørøveragtig. Bare rolig Sam. Jeg hjælper. Jeg har stået på scenen en hel del. Det eneste, du skal gøre, er at stå som en skuespiller og tale højt. Undskyld, frøken Chen. Rengøring til scenen. Hvad har du dog gang i? Jeg har lavet en kanon. Og så har jeg lavet et sejl ud af mors gamle natkjole. Og skattekister af papkasser. Og hvis det... Der er for mange ting, Norman. Men det skal se sørøveragtigt ud. Jeg må hente flere ting. Min halvdel af skibet skal være spektakulært. Godt, Sam. Prøv at gå rundt med klappen for øjet. Nej, jeg er så ked af det, frøken Chen, men det er altså meget nyt for mig. Bare rolig, Sam. Bare gør som mig. Elvis, vi må hellere se at komme tilbage på vores vagt. Jeg kan øve mig der. Undskyld, frøken Chen. Ikke flere ting. Jo, jeg har all. Og se, hvad Bronwyn havde på caféen. En rigtig tynde. Norman, du gør din side af skibet alt for tung. Det her bliver den mest sørøvede sørøverskib nogensinde. Hold nu op. Hold selv op. Nej.
Hvor er det fint, Sara. Nej, vi må hellere ringe til brandmandsam. Teateret er brandsikret nu, chef. Fremragende. Og hvordan står det til med stjernerne på scenen? Og efter din replik, så kommer jeg ind og gør min del. Åh, se, chef. Se. Ikke nu, Elvis. Vi har en nødsituation. Er Norman og Hanna stået til søs og bor på sørøverskibskulissen? Norman og Hanna er stået til søs og bor på sørøverskibskulissen. Tom, vi har brug for din hjælp på kajen. Jeg er på vej. Bare rolig, Hanna. Vi er på et skib. Vi flyder bare. Norman, det er ikke et rigtigt skib. Det er bare en rekvisit. Vent, se. Hjælp, vi synker. Nej. Du kan jo slet ikke svømme. Bare rolig, Norman. Jeg har fået mit svømmeemblem af guld. Jeg svømmer nok bedre end dig. Hjælp så! Hurtigt! Hjælp! Bare rolig, Norman. Jeg har dig. Min kørestol er på skibet. Og vi skal bruge skibet i forestillingen. Hvad skal vi dog gøre? Penny? Bjergskuden. Undskyld, jeg puttede så mange ting i min side af skibet sammen. Jeg vil bare lave det bedste sørøverskib i verden. Pyt med det, Norman. Det vigtigste er, at du og Hanna er i sikkerhed. Jeg synes, vores sørøverskib ser helt perfekt ud. Ja, det gør det faktisk. Normans scenografi er så realistisk. Jeg har det, som om Jimmy Depp kunne springe frem hvert øjeblik. Jeg er sørøveren Peter Pontipandi. Og det her er min skat. Og her kommer mit skib, Pontipandis perle. Det kan være bedre. Norman Price, det sejl er lavet af min natkjole. Jeg vil ikke have mit undertøj flagrende foran alle naboerne i Pontipandi. Nej! Se, det er underholdning. Yeah.